Hov. Der er vist ikke nogen tvivl om, at det er Antonidas, vi skal have her. Micro Machine. No. Endnu en Flame Strike. Det skader vel ikke rigtigt. Jeg synes godt nok, jeg har mange herovre nu. Jeg tager Young Brewmaster. Endnu en Mirror. Ja, jeg synes lige så godt, vi kan tage endnu. Ej. Vi tager Venture Co. Kult Master. Stadig ikke nogen Dragons. Iceland skal jo egentlig være fint nok, fordi så kan du ligesom freeze eller en minion. Ja, jeg tager sgu bare Icelands. Strength on Tiger. What? What? Kan jeg få 2 Antonidas? Hvad sker der? Det var da vildt. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Emperor er helt sikkert bedst her. Vi tager Emperor. Now, challenge another arena player and see how your deck holds up.